Det her er Heltenes Hal. Her findes de mest uvurderlige kung fu-genstande i hele Kina. Det her sted er... For fedest? Var det det, du vil sige? Du vil sige for fedest, ikke? For det er totalt! Totalt! Men vær super forsigtig, fordi alle tingene her er mega skrøbelige, som de viskende krigers ordene. Der var faktisk en, der smadrede den engang. Hvem? Eller en fjols. Og tjek den her. Det er Kaiser Høgh's legendariske kampfreakshow! Fed slæde! For far, hvad laver du? Du må altså ikke røre ved noget herinde. Undskyld. Skal jeg stille tilbage? Ja, det burde du nok, men hvor ser du cool ud? Ja, det er rimelig cool. Hvad må den der til? Jeg prøver lige. Jeg tror, jeg tisser en lille smule der. Er der andre ting, vi skulle prøve herinde, søn? Adlib! Hurtigere! Hvor er det her sjov? Hurtigere! Så. Jamen, jeg har det fint. Det var godt.